Det er det. Ja, det er Bert. Det er Jette. Ja, tak. Hallo. Hallo, hvem er det? Det er Berit Albertsen. Hvad siger du? Det er Berit Albertsen. Jeg tror, du har ringet forkert. Det tror jeg også. Du har ringet til en, der hedder Ole, nemlig. Ja, Ole? Ja. Ja, men det er nok her, så. Ja, min mand hedder Ole. Din mand hedder Ole, men det gør min også. Det er ham, du har ringet til. Har jeg ringet til en? Ja, det er lige. Min mand Oles telefon har lige ringet. Og derfor har jeg taget den. Jamen, ved du hvad? Jeg ved ikke, hvad der sker nogle gange. Jeg har siddet og set fjernsyn. Så jeg har ikke ringet til nogen. Nå, men den har lige ringet telefonen. Så tog jeg den og siger, hallo. Det er Jette. Men det var altså, det er min mands telefon, jeg lige har taget, fordi den ringede. Ja. Nå, men ved du hvad? Ja, det er okay. Vi har det godt. Det er hej. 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 Ja. Hej. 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 Hvem snakker jeg med? Ja, det er John. Nå. Nå. Ja. Ja, nå. Ja, det er nok forkert det her, så. Ja, det er sgu nok, ja. Ja. Ja, ja, men du må prøve en gang til, så. Ja, det er ordentligt. Ja, hej. Ja, det er John. Ja, det er John. Hallo? Ja. Ja, vil du snakke med mig, eller hvad? Nej, du ringer til mig. Hvad nummer ringer du mig? Hvad nummer har du ringet til? Jamen, jeg ringer ikke til dig. Nej, det regner jeg heller ikke med. Du må ved, hvor du ringer. Ja. Nå, ringe til. Det er mig. Ja. Jeg har ikke ringet til dig. Nå. Det er dig, der ringer op, ja. Jeg har ikke ringet til nogen, jo. Har du ikke? Nej, det har jeg ikke. Nå. Nå. Jeg ved ikke, hvad der sker nu. Ja, vi må prøve. Det er jo. Ja, men. Ja, jeg ved ikke, hvorfor du ringer til mig, men det er ikke det, jeg får ikke noget, hvis du ikke vil snakke med mig, jo. Jamen, det er ikke mig, der ringer op, jo.